John Wagner, efterforsker. Jeg kan forstå, at det var dig, der fandt livet. Ja, jeg hedder Dicte Svendsen. Har du fået noget at drikke her til aften? Ja, eller nej. Min læber har strejfet et glas vin. Rørte du ved livet? Jeg tjekkede hendes puls. Ved I, hvem det er? Nej. Hvad tror du, der er sket? Klarer du dig? Ja. Det er dig fra Dagbladet. De billeder, du har taget i aften, dem vil jeg gerne have. Og det er dig fra politiet, Wagner. Og jeg udleverer ikke mine billeder. Det hedder kildebeskyttelse. Nå, hvem er det, du beskytter? Er det så ekstremt voldelige unge? Wagner, har du lige lidt tid? Jeg vil godt have dig ned til en afhøring i morgen på stationen kl. 10. Du er Werner? Wagner. Hvis der er noget tis på hende, så er det mit. Han ved ikke, jeg er journalist. Nej, du er også ny i byen. Har du tisse på hende? Hold op.